kæmpe luksusproblem coming up. Vi har lige spist morgenmad med de andre, hvor vi snakkede om, hvad vi havde lavet i går. Og jeg kunne ikke vise folk billeder eller videoer eller andre stories, som rent faktisk har filmet noget. Fordi min mobil er slukket, og fordi jeg ikke er på sociale medier. Og det er jo skide irriterende. Fordi jeg har det på en eller anden måde som om, at så er det ikke sket, hvilket er noget pis. Sådan der. En lille sol. Går du ind i sådan din underlige drøm om at lave sådan en fransk film, hvor det hele bliver sådan lidt art, men også noir? Lad mig også mærke til før, det er lige da jeg filmede hotelværelset, at når jeg ikke må poste noget artsy på Instagram, så filmer jeg det bare. Det bliver en rigtig dårlig influencer, den her, eller hvad? Jeg er i Langevåg Kulturhus lige nu, hvor vi skal sende fra. Og vi har ligesom forberedt allerede nu hele vores program. Vi har skrevet hele vores manus, og jeg fucking gider mig. Det eneste, jeg har lyst til lige nu, er at gå på Facebook. Eller bare gå på YouTube. Et eller andet, hvor jeg bare kan bruge min tid. Der er ikke mere at lave. Og det er her, det begynder at være spildtid. Så jeg har lyst til at spille på noget sjovt. For eksempel at skrive med mine venner. Tjek Facebook. Se nogle sjove videoer. Et eller andet. Og det kan jeg ikke. Jeg skal til Mariah Carey-koncert i aften i København. Som er en 3 timers køretur i tog. Uden sociale medier. Som bliver hernederen. Jeg tænker, at... Nej, jeg har slet ikke YouTube. Okay, uden YouTube. Vi er til Mariah Carey-koncert. Min plan er, at jeg må ikke bruge Instagram, så jeg skal ikke poste noget. Og jeg skal helst ikke tage nogen billeder med kameraet. Jeg har det her. Det bliver bare, man kan ikke se noget. Men jeg ellers, tager masser af billeder. Så tager du billeder til mig også. Ja. Godmorgen. I går, der var jeg til Mariah Carey-koncert. Og det var sygt nice. Problemet var bare, at jeg havde ikke Instagram. Og det var både fedt og ikke fedt. Altså, koncerten var helt vildt nice. Men det kildede fandme i fingrene, når jeg ikke måtte lægge noget op. Også fordi min søde veninde, hun lavede ligesom ting op på sin Instagram. Og folk var generelt bare meget på mobilen. Jeg lagde bare mærke til i salen, at der var virkelig mange, der sad med mobilen hele tiden. Og det ikke virkede som om, at de ligesom var så meget til stede til koncerten. Til gengæld, så glæder jeg mig ikke til, at jeg skulle tage tog tilbage. Jeg tog tog fra Langeå til København i går. Og det er bare sygt stenende uden Facebook og Instagram.